Som fysioterapeut, der møder vi folk, der har mange gener, som er opstået i forbindelse med deres arbejde i deres bil. Og nu vil jeg vise nogle af de klassiske ting, der er årsagen til de her gener. Den første, det er den her lidt gliden tilbage, hvor bagdelen er glidet lidt frem, og den runder lidt i ryggen, og så kører afsted. Det betyder, at i stedet for et svaj i lænden, så får du en krumning. En af de typiske gener, som I også ser, det er, at smerter i skuldrene. Og det kan komme af mange der meget, men en af de typiske ting, det er, at forkert brug af midterkonsollet. De fleste midterkonsoller kan indstilles i forskellige højder. Men når du har indstillet konsollet i denne her højde, har du en tendens til, at din skulder den er hævet og løftet. Og det betyder, at muskulaturen er mere eller mindre aktivitet hele tiden, og dermed bliver den spændt. I værste fald kan det trække op og give dig hovedpine. Senere i skulderen kan sidde begge steder. En typisk ting for de venstre skulder, det er, hvor man kommer til at sidde med armen heroppe i vinduet. Her har jeg løftet min skulder hele tiden. Man kan blive træt i skuldermuskulaturen, og det kan trække op og give hovedpine lige præcis her i forhold til den her muskel.